Hej. Hej Ida. Hej Henrik. Jeg er Ida. Hej, jeg er Ida. Hej, jeg er Henrik. Hej Henrik, jeg er Ida. Hej Ida, jeg er Henrik. Jeg er Henrik. Ja. Ja. Ja, jeg er Henrik. Du er Henrik. Du og jeg. Og. Ja, du er Henrik. Henrik og Ida. Jeg er Henrik, og du er Ida. Ida og Henrik. Ja, jeg er Ida. Ja, og du er Ida. Og du og jeg. Ja, jeg er Henrik. Ja, jeg er Ida. Ja, og du er Ida. Hej. Hej, Ida. Hej, Henrik. Jeg er Ida. Ida er Henrik. Hen er og Henrik. Hej Ida, jeg er Henrik. Henrik. Ja. Hej Ida. Henrik. Ja, du er Henrik. Hej. Jeg er Henrik. Du og jeg. Er Henrik, og du er Ida. Ja, og du er Ida. Ja, jeg er Henrik. Ja, jeg er Ida. Du og jeg. Ja, og du er Ida. Hej Ida. Hej Henrik, hej Ida. Hej. Ida, Henrik. Hej Henrik, jeg er Ida. Hej. Jeg er Henrik. Hej Ida, jeg er Henrik. Jeg er Ida. Hej Henrik. Hej, jeg er Ida. Jeg er Henrik. Hej. Jeg er Henrik. Ja, jeg er Henrik. Henrik og Ida. Er. Jeg. Er. Og. Jeg er Henrik, og du er Ida.
Henrik og Ida. Ida og Henrik. Ja, du er Henrik. Du og jeg. Jeg er Henrik, og du er Ida. Ja, jeg er Henrik. Ja, og du er Ida. Jeg er Henrik, og du er Ida. Henrik, har Ida. Ja, og du er Ida. Hej, Ida. Jeg er Henrik. Jeg er Henrik, og du er Ida. Ja, og du er Henrik, hen Ida. Ja. Hej, Ida. Hej, Henrik. Ida. Ja, jeg er Ida. Hej. Ja, jeg er Henrik. Er jeg. Hej, Ida. Ja, og er, og Henrik. Ja, og du er Ida. Hej, jeg er Ida. Jeg er Henrik, og du er Ida. Ja, jeg er Ida. Far. En far. En søn. Søn. En mor. Far og søn. Jeg har en søn og en mor. En datter. En søster. Mor har en søster. Du har en mor. Du har en søster. Du har en datter. Søster. Søn, datter. Far, mor. Et hus. Mor har et hus. En bror. Jeg har en bror. Et barn. En far, en mor og et barn. Mor. Datter. Søster. Søn, bror. Jeg har en bror. Jeg har en bror. Du har en datter. Hej. Du har en mor. Du har en søn og en datter.
Far har en datter og en søn. En søn. Et hus. Du har en søster. En bror og en søster. En dat. Jeg har et hus. Et barn. En mor, en far og en søn. Far har en bror. Du har en søster. En bror. Et, en søn. Du har en datter. Du har en søn. Du har en søn og en datter. Mor. Et, et. Og far. Har en. En. Et hus. En far, en mor og et barn. Du. Har. Har. Er. En. Barn. En. Et. Ja, du har et hus. En bror og en søn. Hej Henrik, hej Ida. Ida. Hej Henrik. Hej, jeg er Ida. Ida, hen. Jeg er Henrik. Jeg er Ida. Hej. Jeg er Henrik. Hej Ida, jeg er Henrik. Hej. Jeg er Henrik, Henrik, Ida. Henrik. Ja, ja, jeg er Ida. Ja. Ida og Henrik. Du er Henrik. Henrik og Ida. Jeg er Henrik, og du er Ida. Ja. Jeg er Ida. Ja, du er Henrik. Jeg er Henrik, og du er Ida. Ja, og du er Ida. Ja, jeg er Ida. Ida. Og Ida, ja. Du er Ida. Ja, jeg er Henrik. Ja, og du er Ida. Du og Ida, Ida, jeg. Ja, jeg er Ida. Ja, du er hen. Hej, Ida. Jeg er Henrik. Ja, og du er Ida. Hej.
Hej, Ida. Hen. Hen og Ida. Jeg er Ida. Jeg er hen. Hej, jeg er Ida. Henrik. Ja, du er Ida. Ja. Jeg er Henrik. Ja, du Henrik.